Kære alle sammen, tak for et spændende og godt tilrettelagt bibliotekspolitisk topmøde her i det imponerende Odeon. Tillykke med det fantastiske koncert- og konferencehus. Vi har været rundt om mange relevante emner. Vi har diskuteret, vi har debatteret vores bibliotekers rolle, muligheder og udfordringer i nutidens Danmark. Hvad skal bibliotekerne? Hvordan spiller de ind i vores demokrati og lokalsamfund? Hvordan får vi flere med ombord? Ja, vi har alle fået noget at tænke over. Jeg er stolt over at kunne bære stafetten hjem til Sønderborg, hvor vi er værter for topmødet i 2024. Vi glæder os til at byde jer alle sammen velkommen til næste år. I Sønderborg har vi 7 biblioteker. Multikulturhuset, hvor hovedbiblioteket ligger på Sønderborgs nye havnefront, samt 6 lokalbiblioteker. Alle biblioteker er enten nybygget eller gennemgribende renoveret. Det er tænkt nyt alle 7 steder. 7 biblioteker til godt 74.000 borgere. Ja, det betyder, at der altid er et bibliotek tæt på borgerne. Det er vigtigt, synes vi. Biblioteket er jo netop borgernes hus. Det er ryggraden i vores demokrati, ikke mindst i det nære. På biblioteket går vi til vildt forskellige foredrag. Til udstillinger, børneteater, til litteratur, bingo, til vin og vinyl. Vi lærer at skrive, at udtrykke os. Vi får lektiehjælp. Vi lærer om medborgerskabet. Vi debatterer. Vi tager vores gamle ting med til Repair-caféen. Til Sønderjyllands Bogmesse. Vi møder forfattere fra hele Norden og fra vores lokalområde. Kort sagt, vi udvider vores horisonter og går en lille smule klogere ud af døren hver gang. Det er et strategisk valg, at vi investerer i bibliotekerne, også i vores mindre byer. De fungerer som centerbyer til vores landdistrikter. Biblioteker skaber byer sammen med skolen, sportshallen og købmanden. Det skaber liv, det styrker bykernen og bosætningen. Flere af vores biblioteker ligger sammen med andre tilbud. På den måde danner de små kultur- og oplevelsesklynger under samme tag, og det styrker de levende fællesskaber. Her har jeg for eksempel 2 eksempler. Multikulturhuset i Sønderborg, Sommer af liv fra morgen til aften. Her er et gammelt pakhus med moderne tilbygning, deler bibliotekets adresse med det tyske mindretalsbibliotek og Sønderjyllands Kunstskole. I Gråsten er Almandsparken et rent kinderæg med bibliotek, nybygget kunsttal, medborgerhuset, foreningslokaler, idrætshal og borgerservice. Det er et dejligt rend af mennesker, som gør enhver kommunalpolitiker varm om hjertet. Og begge steder naturligvis bæredygtigt, har bæredygtige caféer, hvor det får folk til at blive lidt længere. I Sønderborg kan vi nemlig godt lide, at når 1 plus 1 er lige med 3. Når flere forskellige aktører går sammen og puljer deres kræfter, så den synergi gør oplevelsen større, uden at den nødvendigvis er brugt flere ressourcer. Vi er nemlig store nok til at have muskler, men små nok til, at vi kender hinanden godt og får ting til at ske hurtigt. Den synergi er kommunens biblioteker med til at udvikle. De tager gerne aktiv del i vores store begivenheder og beriger med andre perspektiver. Og helt lavpraktisk sikrer de, at et event på den måde kommer ud i alle kroger af kommunen. Alt det og meget mere glæder jeg mig til at vise jer den 11. og 12. april til næste år. Sønderborg Kommune er en ægte kulturkommune. Vi prioriterer et mangfoldigt kulturliv særdeles højt, og vi investerer i kulturen. I morgen indvier vi for eksempel vores helt nye balletskole. I får også lige en forsmag på eksempler på vores kulturliv. Og så er det for mig jo kun at sige, møgn, vi ses i Sønderborg i 2024.